Ja, god aften og velkommen her knap 5 uger inden det amerikanske midtvejsvalg. Og på en tid, hvor at tingene spidser til, at man er stadig mere desperat i det britiske imperie og dets vedhæng rundt omkring, også i den finansielle verden. Fordi det, man ser til sin skræk, det er, at hvis Donald Trump forbliver præsident, så ligegyldigt, hvor mange mærkværdigheder han måtte have, så er én ting klart, og det er, at han har ikke tænkt sig at rette ind efter det paradigme, som ligesom har fået lov til at regere den vestlige verden mere eller mindre siden 2. verdenskrig og i stigende grad efter Berlinmurens fald, hvor der ligesom har været en total ensretning. Hvor man har insisteret på, at USA var den eneste supermagt, og derfor så skal alle rette ind efter det diktat, der måtte komme fra USA, som amerikanerne ikke selv havde udtænkt, for det meste blev det som endt udtænkt i London eller andre steder. Donald Trump holdt for et par dage siden en stor tale i FN's Sikkerhedsråd i forbindelse med FN's generalforsamling, hvor han ligesom meget klart meldte ud, at så længe han er præsident, så er der i bogstavelig forstand helt andre og boller på suppen. At han sagde direkte, at alle disse supranationale institutioner som Verdenshandelsorganisationen, WTO, ICC, den internationale krigsforbryderdomstol, frihandelsaftalerne, hele dogmet om global opvarmning, hele politikken med regimeskifte under dække af beskyttelse af menneskerettigheder. Jamen alt det her, som har været, som har haft en effekt af, at nationale suverænitet de forskellige steder er gået totalt tabt, det vil USA under hans ledelse ikke længere affinde sig med. USA respekterer ikke nogen supranational institution, der står over nationalstaten, der står over USA. Og, mener Donald Trump, det bør alle andre nationer heller ikke. USA's befolkning har valgt Donald Trump til at først og fremmest at være en repræsentant for den amerikanske befolknings interesser. Og det har han tænkt sig at være. Og på lignende vis, så kan andre landes befolkninger, de er i deres gode ret til at kræve, at deres politiske ledere gør det samme. Sætter deres befolkningsinteresser i første række, og derefter finder ud af tingene med de andre. Og så er der nogen, der vil sige, jamen betyder det så ikke, hvis man har den politik, at så vil der være konfrontation og krig mellem de forskellige nationer? Og svaret er faktisk, nej, det gør det ikke. Det betyder, altså igen, den største trussel mod de forskellige befolkningers ved og vel, kommer ikke udefra. Jo, det gør det, men det kommer også indenfra. Det kommer i form af, at man har tilladt private finansielle interesser at tage magten i verden og i langt de fleste lande. Og at man derfor har en direkte modsætning mellem Wall Streets interesser og den amerikanske befolkningsinteresser, City of Londons interesser og interesserne for befolkningen, der bor på de britiske øer, for eksempel. Og at man skal huske på, at grunden til, at fremvæksten af nationale, suveræne nationalstater, som betød en revolution i levestandarden, i hvor mange mennesker, der boede her i Europa, fra renæssancen og frem efter, jamen en af grundene til, det var sådan, det var, at gennem at have nationalstater, så havde man en kraft, der var stærk nok til at kunne sætte grænser for de private finansielle interessers gøren og laden. Så var der, kunne så at sige, en befolkning slutte sig sammen og sige, vi vil ikke acceptere, at Venedig kommer ind og laver krig og ballade, som det var engang. Eller senere, vi vil ikke acceptere, at det britiske imperium render rundt og laver kaos og ballade.
Vi vil ikke acceptere, at imperiet, fordi det er det, som disse private finansielle interesser altid har været. Det har været et supranationalt imperium, som ligesom har forsøgt at brede sig ud over hele verden. De private finansielle interesser må ikke få lov til at bestemme en politik, der er til gavn for dem og til skade for alle andre. Det vil vi ikke finde os i. Derfor har vi suveræne nationer, som kan beskytte befolkningerne imod de overgreb. Og hele globaliseringsprocessen, som man har haft den i de sidste mange årtier, jamen det primære mål med den har ikke været bare at berige nogle folk. Der er også nogle folk, der er blevet frygtelig rige på det. Men de har frem for alt haft som sit formål at svække disse suveræne nationalstaters evne til at begrænse private finansielle interesser. Således at disse private finansielle interesser, som sidder og råder over enorme multinationale formuer, jamen de kan herve frit. Og det gør de i dag. Og de betaler ikke skat noget sted, og de skider på alle, og de får lov til det. Og det er det, som der skal et opgør til med, og at Trump går den vej, jamen det er rigtig, rigtig godt. Altså, der er jo mange andre ting, som man ikke fuldt har forstået, vil jeg sige. Så det, at han har forstået det, det er utroligt vigtigt. Og det er det, der er årsagen til, at man med alle midler fra det gamle system, fra det gamle etablissement, vil have Trump fjernet. Altså, briterne sagde det allerede inden han var blevet valgt. Altså, nu må man forsøge at fjerne ham. Det kan være med at køre hele det her Russiagate, som man jo skabte med Christopher Steele, britisk MI6-agent, og forskellige operationer, man havde kørende. Plante beviser. Forsøge på den måde at fange Trump i fælden. Når man ikke kunne det, så sørger man for at få tilsat Robert Mueller i USA som speciel anklager, og se, om man så kunne narre Trump i en fælde, hvor man kunne anklage ham for foragt for retten, og ligesom man gjorde, man ikke som på den måde ligesom få ham fjernet. Og når man ikke kunne det, jamen så kører man skandale på skandale på skandale i et forsøg på at skabe et momentum, hvor at man ved midtvejsvalget ville få et demokratisk flertal i kongressen, og så med det politiske pres, man ellers kan mobilisere og Wall Streets penge, så måske kunne få en rigsretssag eller et eller andet, som kunne vippe Trump af pinden. Og har man sagt hele tiden fra britisk side, lykkes det ikke, jamen så er der jo også den klassiske model, lad ham dø af blyforgiftning. Ikke? Og den er i allerhøjeste grad også i spil. Det skal man være helt klar over. Det har briterne prøvet så mange gange før. Og problemet her er jo, at de har nogle trofaste allierede over i USA. At vi skal huske på, at samtlige amerikanske efterretningstjenester er så inficeret af kontrol fra London, at 8 år først med Bush Cheney og derfor 8 år med Barack Obama, jamen det har gjort, at hele ledelsen i alle disse organer ikke arbejder for USA og den amerikanske befolknings ved og vel, men for disse andre interesser. Som vi har set det med James Comey, med Clapper, med med Mueller også, og McCabe, og jamen hele banden, så at sige. Lige nu forsøger man jo så at køre det her op i at sige, jamen, som vi har set det i forbindelse med udnævnelsen af en ny højesteretsdommer, dommer Kavanaugh, så har man jo så forsøgt, eller man har ikke forsøgt, man har gjort det til et kæmpe cirkus. Altså Barbara Boyd, en af vores folk, hun sammenlignede det med det, der man skabte i Rom i Forum Romanum, hvor man ligesom tvangsindlagde alle til at komme ind og se på gladiatorkampe. Og selvom de til at begynde med ikke godt vidste, at det her var forkert, når først de sad midt i det, og det var spørgsmål om liv og død, så blev folk grebet af stemningen, så at sige, og mistede deres fornuft og blev suget med. Og det har man forsøgt at skabe med det her, altså sådan et rigtigt cirkus i senatet i forbindelse med høringerne, hvor man har taget, og igen, der er mange ting, vi aldrig har set før, som er sket her under angrebene på Trump. Her har man så en dame, som siger, at hun engang, da hun var ung studerende,
Så var hun til en fest sammen med dommer Kavanaugh, som jo ikke var dommer dengang. Han var en teenage-knægt for over 30 år siden. Og der, på en fest, hun kan ikke huske helt hvornår, men på en fest, så tog han vist sine kronjuveler frem og viste for hende og sådan noget der. Igen, ingen beviser, intet, men man kører det dag og nat, dag og nat, dag og nat, ligesom man tidligere kørte en dame, som siger, jamen jeg var Trumps elskerinde, en prostitueret, som ellers var mest kendt for sine attributter, hun lagde ud på internettet, som stod, og så kørte man ellers 60 minutes interview op og ned, op og ned. Og nu kører man så det her. Ingen dokumentation, intet. Noget som aldrig, altså igen, man har jo en tradition for, plejede at have en tradition for, at man er uskyldig indtil det modsatte er bevist. Men det, som medierne systematisk har kørt i denne sag, ligesom de for øvrigt altid har gjort det mod Lyndon LaRouche og vores kampagne, det er, man har sagt det modsatte. Trump og alle, der har noget at gøre med ham, jamen de er skyldige indtil det modsatte er bevist. Og så gør man det samme, som man dog uden held forsøgte at gøre, hvis I kan huske det, i slutkampen af valgkampen mellem Trump og Hillary Clinton. Fordi der kørte man jo dag og nat, Hillarys folk, de havde på en eller anden måde fået et klip, hvor at Trump havde sagt, jeg ved ikke under hvilke vilkår, grab him by the pussy. Og det kørte man så dag og nat. Ikke noget med politik, ikke angreb på, hvad Trump ville gøre, men bare det her, fordi sådan var tesen. Hvis vi bare kører det her vildt nok, så vil alle kvinder jo stemme imod Trump. Og hvis alle kvinder stemmer imod Trump, så vinder vi valget. Det er den kampagne, man nu fortsætter i overført betydning, at eftersom dommer Kavanaugh i disse MeToo-tider sidder der og bestrider denne dames forklaring om, at han måtte have gjort noget forkert for 30 år siden, så er han jo skyldig. Og alle folk, der ikke tager afstand fra dommer Kavanaugh, de må derfor være nogle forfærdelige monstre, som er sexforbrydere det ene og det andet. Teorien er så, at så kan man overføre det, så kan man køre kampagne allerhelst derhen, at dommer Kavanaugh trækker sit kandidatur. Og så kan man jo sige, jamen det gjorde han jo kun, fordi han var skyldig, ikke sandt? Og så kan man så sige, jamen det er også fordi, det er Trump, han valgte ham, fordi han var sådan en der, og ingen kvinder med respekt for sig selv kan stemme på Donald Trump. Det er det designer-politik-drug, som man har lavet på Tavistock Institute i den her sag. Og det er en britisk kørt ting. Det her er så at sige designet til at skulle skabe den effekt. Total propagandakrig. Igen, glem beviserne, glem fakta. Man kører en skandale, og inden man kommer til at skulle vise beviserne, så kommer næste skandale rullende, og så kommer næste skandale rullende, og så kommer næste skandale rullende. Faktisk er man allerede i gang med den næste. New York Times, kæmpe headline. Donald Trump, han svindlede skattevæsenet, da han skulle arve penge fra sine forældre. Og så kører man den historie. Og igen, intet af disse når videre indtil næste skandale. Og folk, jamen hvis ikke de ved bedre, så vil de jo tro på alt det her. I en eller anden udstrækning. Der er noget, der smitter af. Nu er, vil jeg jo så lige sige, der er et abadabaje på alt det her. Og det er jo så, at det her er ikke første gang, man forsøger det her. Det her er jo en fortsættelse af den politik, man har kørt ganske længe. Og problemet, man har haft indtil nu, når det gælder forsøget på at bagvaske Trump ud af billedet, det er, at rigtig mange mennesker i USA, som er vælgere, de ikke længere stoler på, hvad medierne siger. Hvis New York Times og Washington Post siger noget, så sidder der måske nogle folk i New York City eller ude i Los Angeles og i Californien, og tager disse ord som det højeste bud, som nogle tavler, der ligesom er sendt ned fra himlen eller et eller andet. Men det er ikke alle amerikanere, der gør mere. Langt de fleste er holdt op med at tro på alt det der. De har alternative kilder til deres nyheder. Om de så altid får de rigtige nyheder, det tvivler jeg på. Men den magt, som de gamle medier har, er ikke, hvad den har været.
Så derfor så vil jeg stadigvæk stille mig tvivlende over for, om det her kommer til at lykkes. Og derfor vil jeg da også, og gør det ikke det, så vil jeg sige, jamen så har man, tror jeg, de første 10 operationer i gang for at forsøge at få Trump fjernet på anden vis. Michel, kan du være lidt mere stille? Så samtidig med det, så er Trump jo så heldigvis ikke en person, der bare lægger sig ned. Han er en fighter. Og det er en af hans charmerende kvaliteter, faktisk. Han er en meget unik person i den sammenhæng, at han faktisk godt kan lide at slås. At han gerne vil have kontrovers. Og nu er han jo rundt på valgturné, altså han rejser rundt til en masse møder rundt omkring i USA med meget stor opbakning og mobiliserer sit bagland. Igen siger, hvilket også er rigtigt, at det midtvejsvalg, der er, finder sted netop nu, er et midtvejsvalg om Donald Trump. For eller imod Donald Trump, det er det eneste, demokraterne laver. Der er ingen politik. Alt det er væk. Det eneste, det drejer sig om, det er, vi hader Donald Trump, og Donald Trump, han skal væk. Derfor skal I stemme på os. Samtidig så er det jo så sådan, hvis man ser på det, at mens demokraterne ikke har ville diskutere politik, har Trump faktisk lavet noget politik. Vi er så ikke enige i alting med en skattelettelse osv. Det er nok ikke den mest smarte måde. Altså dem, der fik pengene, jeg er ikke sikker på, det var dem, der havde mest brug for dem. Men han har også lige fået igennem en dramatisk omorganisering af det, der var NAFTA, som han jo trak USA ud af. Han har lavet en ny aftale med Mexico og med Canada, som faktisk indebærer en dramatisk forbedring på en række punkter, inklusive betingelser om minimumsløn og sådan nogle ting, for at forsøge at forhindre denne løndumpning, som har været en bevidst nøglesten i NAFTA. Samtidig med, at man har fjernet en række af de overnationale rettigheder, som disse private selskaber havde. Altså det, at de stod over for eksempel amerikansk lovgivning, som Trump helt korrekt har sagt, det er uanstændigt, det skal vi ikke gøre. Vi kan ikke have, at der findes sådan nogle private selskaber, som står over loven. Samtidig så skal man også huske på, at Trump, hvor utroligt det ene er, denne mand, som jo har det med at være rimelig kraftig i sproget, og også en gang imellem og spy lidt svovl ud og den slags ting. Han jo faktisk har lagt grunden til og taget initiativ til, at man skal få løst konflikten på den koreanske halvø. At der skal en aftale på plads mellem Nord- og Sydkorea, og som selvfølgelig indebærer ikke bare en aftale mellem Nord- og Sydkorea, det har Nordkorea gjort klart. De kan kun gå med til at stoppe dette atomvåbens diplomati, hvis de har helt klare sikkerhedsgarantier fra USA. Det er ikke Sydkorea, der er problemet. Det er aldrig Sydkorea, der har været problemet. Det har været USA, som ligesom har ment, at man skulle have regimeskifte og styrte Nordkorea. Man regner nu med, at der allerede i år vil komme et nyt topmøde mellem Kim Jong-un og Donald Trump for at sætte det på plads. Og i Korea arbejder man imellem Nord- og Sydkorea på højtryk for at få åbnet grænsen de to lande imellem. Man er i gang med at undersøge, man som en del af den tidligere solskinspolitik for en del år siden, byggede man faktisk jernbanelinjer mellem Nord- og Sydkorea, men de kom aldrig rigtig i brug, fordi så fik man regimeskift over i Washington. Man er nu i gang med at se, hvordan man kan få det genetableret, hvordan man kan denne demilitariserede zone i stedet for kan blive en samarbejdszone, og hvordan man kan begynde at forberede en massiv økonomisk opbygning af Nordkorea. Hvor Sydkorea, hvor Japan, hvor Kina, hvor Rusland i fællesskab, så at sige, vil gå ind og sige, vi skal have Nordkorea på fod, fordi Nordkorea ligger lige i centrum. Det, at Nordkorea ikke er en del af det hele, jamen det forhindrer, så at sige, at Japan, at Sydkorea kan være forbundet med Rusland, kan være forbundet med
hele det eurasiske kontinent. Nordkorea er ligesom en konflikt, der har ligget og blokeret det hele. Så det er utrolig spændende. Og der er et utroligt potentiale i, at det her vil ske. På lignende måde har Donald Trump jo også klart, allerede under valgkampen og også senere, gjort klart, at han i virkeligheden mente, at han burde mødes med Putin og løse problemerne direkte med Putin, i stedet for, at USA og Rusland skulle rende rundt og lege krig med hinanden direkte og indirekte og alt, hvad man ellers havde fundet på. Så det er jo i den grad også noget, som hvis man kunne afmontere denne kampagne, man har kørt mod Trump, altså inklusive denne undersøgelse af Mueller og så videre, og give Trump frie hænder til faktisk at lave politik, og at man ville have en kongres, som også ville begynde at samarbejde lidt med ham om at gøre det, jamen så ville vi faktisk kunne afmontere denne idé om, at USA og Vesten skal være i en konfrontation med Rusland og Kina, som kun kan ende et sted, hvis man for alvor fører det ud i livet, og det er i en atomkrig. Fordi Rusland og Kina kommer aldrig nogensinde at lægge sig ned og blive slaver til Vesten. Det har de gjort helt klart. Og det er i den sammenhæng også, at man lige nu faktisk, altså Putin og Trump kom faktisk med gensidige invitationer til hinanden. Trump inviterede Putin til at komme USA. Putin har inviteret Trump til at komme til Rusland. Så det er noget, der arbejdes på. Og det sammen med, at vi netop nu ser et britisk politisk lederskab enormt presset, både af denne udvikling og også på hjemmefronten. Altså Theresa May har netop gennemført en 4-dages konservativ partikongres, som har udstillet, hvor totalt magtesløs hun er. At hun har ikke opbakning i sit eget parti. Hun har ikke opbakning i det britiske parlament. Hun har ikke opbakning i EU. Hun er faktisk ret så mutters alene. Og hun er i en situation, hvor det britiske befolkning har befalet, at man skal gennemføre et Brexit, en britisk udmeldelse af EU inden for det næste halve år. Og indtil nu har hun intet gjort. Som vi sagde det lidt før, lidt spydigt, når en britisk leder siger noget tydeligt, så det eneste, man kan være helt sikker på, så er det, at modsatte er tilfældet. Så når Theresa May stillede sig op og sagde, Brexit means Brexit, det hun så i virkeligheden sagde, for dem, der havde det rette oversættelsesudstyr, det er, jeg vil aldrig nogensinde respektere Brexit. Jeg vil gøre alt for at omgå det. Jeg vil gøre alt for at sabotere det. Jeg vil gøre alt for at sikre, at det ikke bliver gennemført på den ene eller den anden måde. Ikke fordi, at Theresa May nødvendigvis er kommet op med den opfattelse, men Theresa May er, som de fleste andre statschefer i Storbritannien har været gennem tiderne, hun er en marionet for City of London. Hun er en marionet for det, nogen kalder det britiske imperium, men det, som andre kalder den globale finans-slimhob, som den findes internationalt. Disse forbundne slimede celler, som ikke respekterer landegrænser, som er over det hele, og som hænger sammen, og som insisterer på at tage magten over det hele. Det er i det lys, man skal se alle disse meget rimelig dramatiske initiativer, der har været fra britisk side på at skabe konfrontation og krig. Altså husk på, hvad vi har set. Syrien. Igen, man var i gang med for et par uger siden at forberede et nyt falsk angreb i Idlib-provinsen, hvor man forberedte, og det ved vi, der er billeder af det, at man simpelthen havde iscenesat, at nu skulle der komme et giftgasangreb, som man skulle påstå var noget, der kom som et resultat af den syriske regeringshær og de russiske luftvåbens angreb på terroristerne i Idlib-provinsen. Så ville man sige, giftgasangreb på civilbefolkningen, se nu gør de det igen, nu må USA, Frankrig, Storbritannien, og man snakkede faktisk
tilbage det tyske forsvarsminister sagde, og Tyskland skal være med at bombe den her gang. Komme ind og bombe og ligesom sætte tingene på plads. Og medierne ville sige, jamen vi ved alle sammen, at det jo selvfølgelig må være Assad, der gør det her. På trods af, at igen, alle de såkaldte giftgasangreb, der har været indtil nu, ingen dokumentation har haft, og at ved hver enkelt af de angreb, så stod det store ubesvarede spørgsmål tilbage. Hvorfor pokker skulle præsident Assad lave et giftgasangreb på sin egen civilbefolkning, som man ingen militær gavn havde af, og hvis eneste effekt kunne være at få disse udenlandske regeringer til at beordre et militær angreb på Syrien. Hvorfor skulle han gøre det? Det giver ingen mening. Og svaret er, det gjorde han heller ikke. Det var alt sammen propagandaoperationer kørt af briterne. Og den sidste, man havde tænkt sig at lave her, var jo forberedt. Altså igen, ligesom den forrige iscenesatte angreb, hvis I kan huske det, så havde man jo pludselig den her Skripal-affære over i Storbritannien. At pludselig så var der en britisk dobbelt- eller trippelagent, eller hvad han nu var, som tilsyneladende var blevet ramt af et kemisk angreb med Novoshok, som man kaldte det, som man sagde var noget fra Sovjetunionen, fra Rusland. Og det måtte han jo have brugt mod Skripal og hans datter, og vi er helt sikre på, at det er russerne, som står bag, og så kørte propagandatoget. Og så havde man jo ligesom sat scenen, ikke? Rusland, giftgas. Til når det så kom i Syrien, giftgas, Rusland, Syrien. Ikke sandt? Det hænger jo sammen. Og nøjagtigt det samme havde man tænkt sig at gøre en gang til. Men hvor at Putin jo så lavede en aftale med Erdogan fra Tyrkiet om, at man forsøger at løse problemet i mindelighed, at Tyrkiet får et par måneder til at gå ind og adskille de forskellige oprørsgrupper og få terroristerne skilt ud, og at Rusland og den syriske regeringshær derfor venter med at gøre noget. Det ødelagde de britiske planer i første omgang. Og det har så ikke gjort, at man dermed har opgivet ideen om, at nu skal vi have et militært opgør med Rusland. Det betyder så bare, at man endnu mere panisk er gået i gang med alle mulige mærkelige kampagner. Altså, der er nu britiske tilfældigvis, ideelle ikke-statslige organisationer i Storbritannien, som kommer ud med det ene og det andet om Putin og dit og dat og så videre, skandale. Lige nu så har det britiske Center for Cybersecurity været ude med meget kraftige anklager mod Rusland for at stå bag alle mulige cyberangreb, ikke bare mod det amerikanske præsidentvalg, men også mod en lang række vestlige institutioner i det hele taget. I Holland, som jo er en afdeling af det britiske imperium, kan man sige, der har det altid været, at der har man netop udvist en række russere for det, man sagde var hackerangreb på forskellige ting. Så man er godt i gang med ligesom at holde den her idé om, at Rusland er en fjende, vi er under angreb, nu må vi forsvares. I den her sammenhæng er det faktisk lidt for uroligende, at NATO skal have en meget stor militær øvelse, der hedder Trident Juncture 2018, med 44.000 mand fra den 25. oktober til den 23. november, hvor også til for eksempel er Finland og Sverige er med, hvilket jo igen er en mærkværdighed, fordi de er jo ikke med i NATO. Vi har også set, at man har fået en amerikansk brigade udstationeret oppe i Nord-Norge. Og det er jo alt sammen noget, som er med til at forsøge at skabe et pres mod Rusland på at sige, vi kommer og tager jer, vi kommer og tager jer, vi kommer og tager jer. For at forsøge ligesom at få en eller anden form for konfrontation i gang. Spørgsmålet er, hvad kommer der til at ske fra dansk side i det her? Fordi Danmark er, igen, ikke en suveræn nation. Dansk politik fastlægges til synlædende af disse samarbejdet mellem disse forskellige efterretningsorganisationer. Lars Løkke Rasmussen kom jo ud og kommenterede på Trumps tale på FN-generalforsamling og sagde, at dette var frygteligt, han er dybt uenig med Trump, fordi nu mere end nogensinde skal vi jo stå sammen i den vestlige verden om de værdier, der har været gennemlevet
og principper, der har været gældende siden 2. verdenskrig. Og jeg vil sige, det her, man så i fredags, er en god illustration af, hvor langt man faktisk er ude. Jeg ved ikke, om I lagde mærke til det, men lige pludselig, fredag eftermiddag kl. 2, så blev Danmark lukket ned. Så lukkede politiet Storebæltsbroen, Øresundsbroen, færgeforbindelserne Rødby, Puttgarden, Gedser, Rostock, Helsingborg, Helsingør, i mange timer med det her er fredag eftermiddag, det er et rimelig travlt tidspunkt. Det er der, hvor der er en lang kø fra København over til Jylland, når alle håndværkerne skal hjem igen. Og hvorfor gjorde man det? Det her er noget, vi ikke har set før. Det her ville jo tyde på, at der var et større terrorangreb i gang, eller et eller andet. Ikke sandt? Der er nogen, der har trykket på den rigtig store knap. Det betyder, altså den indsats alene betyder, at der vil være færre betjente på gaderne i Danmark de næste 2 år. Fordi de har en hulens masse timer, der nu skal afspaceres på grund af det her. Oven i alt det andet, de har, der skal afspaceres i forvejen. Så det må have været en vigtig operation. Det kan vi godt være enige om. Så kan det jo undre, hvorfor vi så ikke fået at vide, hvorfor man gjorde det. Noget, der er så vigtigt, altså hvis der nu var et terrorangreb, så vil man jo sige, så er vi jo vant til, at så kommer billedet ud af terrorister, der kommer, og det ene og det andet. Der har intet været. Og lidt efter lidt er det så kommet ud en historie om, at det her var noget, som PET, Politiets Efterretningstjeneste, satte i værk. Fordi at der havde været en stjålet svensk Volvo V90, der var blevet spottet. Og så, og det her er jo ikke noget, der er kommet officielt fra PET, det er spekulationer i medierne, som har deres kilder, som siger, at så var man i PET bange for, at der ville være et attentatforsøg på iranske eksilpolitikere, kalder man dem, i en gruppe i Ringsted, noget der hedder ASMLA. Og disse eksilpolitikere, ja, men det der ASMLA, det står for den arabiske kampbevægelse for befrielsen af Arvas, som er en provins i Iran. Ja, og de havde netop haft en stor, lidt hurlumhej omkring sig, fordi de havde kommet ud og lovprist et angreb i Iran, der fandt sted, hvor 8 blev dræbt ved, at man simpelthen skød mod dem og forskellige ting. Det er det, de andre normalt ville kalde et terrorangreb, ikke? Du har brugt mod den iranske helikopter. Yes, og så siger man så, det var heldemodigt og så videre og så videre. Og så siger man så, men vi er selvfølgelig forbundet til denne militante bevægelse i Iran, men vi skal kun dens politiske arm, så vi er søde, rare og uskyldige. Det er jo så den ene ting. Det er jo så kommet frem, at allerede gennem længere tid, så har denne bevægelse været under beskyttelse af de danske sikkerhedsstyrker. Han har simpelthen, fordi man har sagt, vi har før set, at Iran går rundt og likviderer deres fjender, det skal vi sørge for at forhindre. Og siger man så, alt det her, der foregik, det var fordi man troede, at der var et iransk angreb i gang, hvor de ville forsøge at ramme disse iranske eksilfolk. Men man lukker ikke Sjælland ned for at forhindre et angreb på nogle folk. Specielt ikke, når man i forvejen har dem beskyttet. Så sætter man dem i en kælder, og så sørger man for at bevogte udgangene, så at sige. Sætter dem på et ukendt sted. Så er de godt beskyttet. Det er slet ikke noget problem. Der er kun én grund til, at man ville lukke det hele ned. Og det var, hvis der var nogen, der havde bildt det danske PET ind, at dette skete. Og de så skulle bevise deres værd over for de andre efterretningstjenester gennem at fange disse såkaldte iranske agenter, som jo så ikke var der. Fordi ellers, disse, man påstod jo, at man troede, at det der foregik ved denne Volvo, det var nogle iranske efterretningsagenter, som kom for at dræbe nogle af disse iranske eksilfolk. Og dem har man jo så, den eneste grund til, at man spærer det hele af, det er ikke for at forhindre noget. Det er for at fange nogen. Det er jo det, du gør, hvis der er et terrorangreb. Så siger du, at terroristerne må ikke slippe væk, derfor lukker vi broerne osv. Man troede, at folkene i den store Volvo var nogle terrorister.
forholdsvis af i min 20 band. Man troede, man troede, at der var, at det var iranske efterretningsfolk. Ikke terroristerne, men de iranske efterretningsfolk. Det var den efterretning, man havde fået, fået visket i ørerne af nogle venligsindede efterretningstjenester. Hvis det så var israelerne, eller det var briterne, eller hvem det var, det ved vi ingenting om. Men pointen er, at hele den operation, man lavede, var ikke for at beskytte rigets sikkerhed. Det var ikke for at beskytte nogen som helst. Det var for at forhindre, at de folk, man troede, der var her, kunne slippe væk. Så det var ikke for at beskytte nogen. Det var for at kunne få et trofæ, som man så kunne sige, se, her har vi beviset. Så pointen er, det her illustrerer, det er, at vi allerede er langt ude. Danmark opererer ikke på andre folk. Vi er i en situation, hvor udenlandske efterretningstjenester fjernstyrer Danmark til at kunne gøre hvad som helst. De bestemmer over dansk politik. De bestemmer, hvad der foregår i Danmark. Og der er ingen, der siger noget til det. Der er ingen, der kunne drømme om at indvende noget. Og meget få har til med krav om at få at vide, hvad pokker der egentlig foregår. Altså igen, da Edward Snowden kom ud med disse afsløringer af, at han personligt havde været ansat til at sidde og lave programmer til at overvåge den amerikanske befolkning og fremmede stats- og regeringschefer som Angela Merkel og andre, så fremlagde han dokumentation, som gjorde, at man ikke kunne benægte det. Og der var i Tyskland, blev Angela Merkel og lidt knotten over, at hendes såkaldte venner aflyttede hende osv. Dengang var der ingen i dansk politisk af regeringen eller oppositionen, som egentlig kom ud og reagerede på det her. Det fik ingen konsekvenser. Vi fortsatte det samarbejde, vi havde med alle disse udenlandske efterretningstjenester. Al dokumentation, som man systematisk bliver indsamlet om danske statsborgere, det stiller man helt ukritisk og uden at stille spørgsmål til råd for disse fremmede efterretningstjenester. Så jeg siger bare, det her, det er problematisk. Og det forklarer også, hvorfor at vores forsvarsminister for eksempel, igen og igen, så snart der bliver trykket på knappen i London, så kommer han ud med nye anklager mod Rusland om cyberangreb og det ene og det andet, uden at vi nogensinde ser skyggen på bevis på noget. Og så kommer det, jamen vi kan ikke fremlægge beviser, fordi det vil jo afsløre vores kilder, eller det vil det ene og det andet. På trods af, at vi ved, ligesom vi ved det i forbindelse med den såkaldte russiske involvering i det amerikanske præsidentvalg, at det var fup fra inden til verden. Man sagde, man havde beviser, man bare ikke kunne fremlægge. Og når vi nu har haft mulighed for at kigge på tingene, så viser det, at der var aldrig nogen beviser. Det var fabrikeret, det hele. Ligesom for den sags skyld, de såkaldte informationerne, beviserne for de irakiske masseødelæggelsesvåben, som blev brugt til, at man gik ind militært i Irak dengang, uden om FN's sikkerhedsråd. Hvad? Theresa May har ryggen mod muren. Storbritannien er netop nu presset, fordi hvad skal der ske? Den normale britiske kontrol og indflydelse smuldrer netop nu over EU. Og det gør jo, at man skal spørge sig, hvad kommer briterne til at forsøge at gøre for at skifte dagsordenen? Altså, vi så jo, at Theresa May igennem at komme dansende ind på det konservative partikonvents talerstol, måned efter, at alle havde gjort grin med hende, fordi hun havde forsøgt at danse i Afrika, man ikke rigtig kunne. Det må man jo sige, at det viser da lidt mandsmod i hvert fald. Men, og det kan også, og det har man jo set, stjæle overskrifterne og sørge for, at nogle af de kritiske spørgsmål måske ikke er helt så store i et par dage. Men det er så også det. Det er ikke noget, der for alvor forandrer noget ved noget som helst. Hun står i en situation, hvor hun har fremlagt en aftale, som hun forsøger at få igennem med EU, som hun sandsynligvis ikke kan få igennem. Og skulle hun endelig få den igennem, så bliver den stemt ned, når den kommer hjem i det britiske parlament. Både af hendes egne, af en del af hendes eget konservative parti, men det har Labour også under Corbyn helt klart annonceret, at vi kommer aldrig til at stemme det her igen. Så
Der er allerede diskussion i Skotland. Snart siger man allerede, at man vil have en ny folkeafstemning, inden Brexit bliver realiseret. Således at muligheden jo ville være, at for eksempel Skotland kunne sige, jamen så bryder vi os løs fra United Kingdom og forbliver i EU osv. Så det her er alt sammen noget, som er ubehagelige scenarier, man i virkeligheden ikke kan leve med. Og det rejser dermed spørgsmålet, hvad kommer man til at gøre i desperation for at forsøge at skifte dagsorden? Også når det gælder Trump, altså hvis man spørger, hvad er Trumps svageste punkt i virkeligheden? Jamen det er, at når han holder nogle af sine brandtaler ud til sine vælgere om alle de mirakler, han har lavet på den korte tid, han har været præsident, så tager han jo altid med, se børsen har det fantastisk. Aktiekurserne slår nye rekorder hele tiden. Og det er jo noget, man kunne gøre noget ved. Fordi det er sådan, at hele finansverdenen er endnu mere, hvad kan man sige, endnu mere i endnu større problemer, end de var i 2007-2008. Man har opnået en gældsætning, som er mere end dobbelt så stor typisk, end hvad det var i 2007-2008. Og så længe man havde renten banket ned i nul, så gjorde det jo ikke så meget. Så længe du har stadigvæk, at banken er villig til at forlænge kreditterne, og du betaler 0% i rente, så er det jo fint nok. Men nu er Federal Reserve systematisk begyndt at hæve renten i USA. Og det betyder, at der er en lang række gigantiske gældsposter i de forskellige firmaer har, som ikke kan betales. Der er ikke en jordisk chance for at betale dem. Det er et spørgsmål om tid, for at hele dette bjerg af firmaobligationer, gæld til bankerne osv. osv. kommer til at vælte som dominobrikker. Det kunne også godt ske inden midtvejsvalget. Det kunne jo være en anledning til at sige i desperation, forsøg at gøre det, og så sige, se, Trump har ikke ret, økonomien går helvede til, nu må I nok hellere stemme imod ham. Man skal i hvert fald ikke regne med, at briterne kommer til at sidde med hænderne i skødet og bare acceptere, at de har tabt. Der er jo så heldigvis, er det jo sådan, at den anden side ikke sidder stille. Altså, der er hele tiden noget, der foregår. Kineserne er enormt aktive på mange områder. Rusland er enormt aktive. Netop nu så har vi så fået Erdogan, som en spiller også, som sagt, i forbindelse med Syrien, som er meget aktiv med at forsøge at forhindre, at det hele går grassat. Han har netop været på besøg i Berlin. Det er noget, som ikke har fået så stor publicitet. 3 dages besøg, som gik rigtig, rigtig godt. Og det, der nu er lagt op til, som han har fået arrangeret, siger man, det er, at der skal være et topmøde, sandsynligvis i Istanbul, mellem Erdogan, Merkel, Macron og Putin, for at fikse situationen i Syrien. Der har allerede et stykke tid været rygter om, nervøse rygter, som jeg ikke har fået bekræftet herhjemme, om at Tyskland og Danmark er problembørn. Fordi Tyskland og Danmark er interesseret i at takke ja til Ruslands tilbud om en aktiv kampagne for at gøre det muligt for de syriske flygtninge at komme hjem til Syrien igen. Altså Rusland har insisteret på, at der nu er så sikkert, at 2 millioner af flygtninge kan komme hjem med det samme, og de skal nok sørge for, at de bliver taget godt imod, og der ikke er nogen problemer. Det vil jo være fantastisk, ikke sandt? For alle nærområderne, for Libanon, for Tyrkiet, for alle disse jeg kan ikke engang huske, hvor 6, 7, 8 millioner flygtninge, der er rundt omkring, at de kan komme hjem. Men indtil nu har politikken fra Vesten været, nej, det skal de ikke. Vi vil kun hjælpe flygtningene med at komme hjem, hvis Assad først er fjernet. Og Assad kommer ikke til at blive fjernet. Det kan være, at der er noget i gang på den front med at ligesom sige, jamen så må vi have en aftale, vi må få det her op at køre. Det er interessant. Samtidig så er det også klart, at det ikke bare, altså først, Rusland intervenerede jo i Syrien og skiftede hele kortet i Mellemøsten, kan man sige. Altså hele den ufravigelige tendens mod total kaos og krig, der havde været, blev pludselig skiftet. Nu havde vi så den her incident, hvor at som en del af, at israelske kampfly bombede i Syrien,
så blev et russisk fly skudt ned ved en fejl. Ikke af israelerne, det er der ingen, der siger, at det syriske antiluftskyts, men fordi, siger russerne, at for det første, de israelske fly, der angreb, man havde på et minut inden de kom, havde man fået en melding om, de skulle komme, men et helt andet sted. Så snød de og kom der, hvor de nu kom, og så forsøgte de at gemme sig bag det her russiske fly, og dermed snyde det syriske antiluftskyts. Og med det resultat, at det her russiske fly blev skudt ned. Israelerne har sagt, nej, nej, det passer ikke, men russerne har holdt fast og været meget klar i mælet. Det her finder vi os ikke i. I har gået over grænsen. Nu er det slut. Og man annoncerede 2 dage efter, at man ville levere et S-300 antimissilforsvarssystem til Syrien. Noget, som man indtil nu ikke har gjort, fordi Israel har insisteret på, at det ville forrykke magtbalancen på en måde, at det kunne de ikke rigtig leve med. Nu sagde Rusland, nu får de det, og det er allerede, hvad den annoncerede i går, at det er færdigt leveret. Og man er nu i gang med at træne de syriske styrker i at betjene det, således at de om 3 måneder selv kan overtage hele kontrollen med det. Og jeg må sige, jeg er ikke ekspert i disse systemer. Jeg ved, at russerne har et, der er endnu højere op. Der er S-400, som de så ikke har givet syrerne endnu, men at der skulle være en rimelig stor kvalitetsforskel mellem det gamle system, Syrien havde, og det her. Inklusiv er de også meget bedre i stand til at skelne mellem fjendtlige fly og ens egne fly osv. osv. Det her førte i hvert fald til, at Haaretz, som er en oppositionsavis, kan man sige, i Israel, til Netanyahu & Company, havde en kommentator af Gideon Levy, som kom ud i en stor artikel og takkede Rusland. Han sagde, for den første gang er der en anden stat, der gør det klart for Israel, at der er grænser for dets magt. At det ikke længere er ok at gøre, hvad de så ellers beslutter sig for. Og de sagde så, at tilbage for nogle måneder siden, da Rusland diskuterede muligheden af at give disse S-300-systemer til Syrien, så havde det israelske luftvåben sagt, det vil vi aldrig finde os i, så går vi bare ind og bomber det. Men ja, det er jo så ikke sket endnu, og om det kommer til at ske, er også rimelig tvivlsomt. Jeg er sikker på, at Rusland ikke vil acceptere det, eftersom at indtil nu, så er det deres folk, der står og betjener det her system, indtil de syrerne er fuldt uddannet. Og siger Haaretz kommentar, jamen det, som Israel kræver for sig selv, nemlig retten til at forsvare sig, den ret har alle andre nationer altså også. Man kan ikke sige, at Israel skal have ret til at forsvare sig mod sine fjender, men det skal Syrien ikke. Så det, igen, det er bare et signal om, at tingene er i virkelig opbrud. Der sker noget. Rusland agerer, Kina agerer, og stadigvæk, som vi har sagt det i rimelig lang tid, Rusland og Kina agerer i den sammenhæng totalt sammen. Der er intet, Rusland gør, som vil føre til, at kineserne siger, nej, det må I ikke, fordi man forstår fuldt ud. Man er godt klar over, når det gælder om at intervenere militærstrategisk efterretningsmæssigt, så er det russerne, der forstår at gøre det. Ligesom Rusland forstår, at når det drejer sig om at intervenere på den økonomiske arena, så er det Kina, der har bukserne på. Bukser, som for øvrigt har rimelig mange milliarder af dollar i lommerne, inklusive 1000 milliarder dollar hver amerikanske statsobligationer. Og vi har jo set, at der har været dette absurde teater, vil jeg kalde det, som Trump jo så også har været dybt involveret i mod Kina. Denne såkaldte handelskrig mod Kina, hvor at man ligesom har sagt, hvis vi bare presser hårdt nok på, hvis vi bare er brutale nok, så knækker Kina, og så får vi det, som vi vil have det. Det kommer ikke til at ske. Man kan sige om forholdet mellem Kina og Rusland. En gang var det sådan, at Kina behøvede eksporten til USA for at have stabilitet og gang i tingene, mens at USA for den sags skyld godt kunne undvære Kina. Nu er det det modsatte. Kina har bukserne på. Kina
er den største samhandelspartner til langt de fleste nationer her i verden. De har gang i tingene. Falder noget væk fra USA, så er det uheldigt, men det er noget, man kan leve med. Man har andre markeder, så at sige, at arbejde med. Men USA vil i dag ikke kunne fungere uden den vedvarende import af varer fra Kina. Så når USA, når Trump går ind og lægger 10% eller 25% strafstold på alle de iPhones, der bliver, eller andre telefoner, der måtte blive importeret, jamen så er det de amerikanerne, den amerikanske befolkning, der kommer til at betale for det. Det betyder ikke, at man pludselig begynder at producere iPhones hjemme i USA. Det kan man slet ikke for nærværende. Så der er en mærkelig spil i gang. Altså nogen siger, jamen det er klassisk Trump. Han hopper op som en tiger og falder ned som en kat, eller hvad man skal sige. Han laver et stort teater, ligesom han gjorde det med Nordkorea, i forventning om, at så skal der komme en eller anden form for aftale. Man giver efter på det symbolske område, og så finder man en eller anden aftale. Altså, kineserne bryder sig i hvert fald ikke om det. De kan ikke lide den her form for politik. De mener, at respekt er rimelig vigtigt. Så de er også ved at blive ganske trætte af det her. Så det er problematisk. Men tilbage står i realiteten, som vi forsøger at gøre Trump opmærksom på, at hvis USA for alvor skal genopbygges, så er det ikke nok at flytte et par arbejdspladser til USA, som ellers var flyttet ud. Så skal man have opbygget infrastrukturen. Så skal man altså investere sådan i størrelsesorden 7.000 til 8.000 milliarder dollars i genopbygningen af USA, så det bliver får en moderne infrastruktur, en moderne økonomi igen. Og det kommer ikke til at ske gennem offentlige private partnerskaber og alt den slags fis. Det kommer kun til at ske, hvis man opfra og ned efter laver det til en national prioritet, i lighed med, hvad man gjorde for eksempel, da Kennedy annoncerede, at man ville sætte en mand på månen. Gør man det, kan det lade sig gøre. Og så vil der være partner derude, der gerne vil være med til at gøre det. Kina har allerede sagt, at de gerne vil konvertere deres 1.000 milliarder dollar i amerikanske statsobligationer til investeringer i amerikansk infrastruktur. Japanerne ville i rigtig gerne gøre noget lignende. Men det kræver som sagt en beslutning om at gå den vej. Det kan ske. Altså der er jo et land i Europa, som har fundet ind i et partnerskab med Trump, og det er Italien. Den italienske regering har jo åbent signaleret, at man ikke vil vende Trump ryggen. Altså, det var jo det, blandt andet der, at G7 blev jo så til G6, da Trump ikke ville lege mere, så til G5, da Italien ikke ville lege mere, så var Japan også betænkelig, så blev det G4, så var der ikke så meget tilbage. Der er kun en G-streng tilbage til sidst, eller sådan et eller andet. Men i den sammenhæng, så har Italien allerede annonceret, at man ikke længere vil acceptere den spændetrøje, som EU har lagt Italien i. Her for et par dage siden annoncerede man, at man vil drastisk øge det italienske budgetunderskud. Man regner med, at det vil ryge op i 2019 på 2,4%. Dels fordi man har lovet en række valgløfter om at øge, at simpelthen forbedre forholdene for de fattigste i Italien. Men også fordi, at man har en absolut nødvendighed af infrastrukturinvestering. Vi så den der bro i Verona, eller i, hvad hedder det, i Genua, som pludselig faldt ned, og der er rigtig mange andre broer, som bare venter på at falde ned. Vidste man ikke, der var problemer med den bro? Jo, det vidste man da. Men det private selskab, som havde købt retten til at inddrive skatter og afgifter på motorvejsnettet, de vurderede, at hvis man skulle gå ind og reparere broen i foråret, så ville det ødelægge den meget indbringende sommersæson. Så derfor sagde man, de nødvendige vedligeholdelser, dem skyder vi bare til efteråret. Så i mellemtiden faldt broen så ned. Det her er en stor tema i Italien. Man har ligesom fået et virkelighedschok. Altså det er lidt ligesom, når de hollandske diger blev oversvømmet, og så efterfølgende man begyndte at bygge tusindårsdiger, fordi det vil man altså ikke opleve igen. Der er en kraftig stemning i Italien om, at det her, der skal gøres noget. Og man har en regering, som specifikt blev valgt ind, i lighed med Trump, på at bryde med det gamle system, på ikke længere at rette sig efter diktat fra Bruxelles, på ikke længere at lade disse
interesser styrer tingene, men i stedet for at sætte den italienske befolknings ved og vel i første række. Så derfor så vil man have meget svært ved at blokere det her. EU vil forsøge, men der er allerede sådan en utrolig disintegration i virkeligheden i gang i EU-projektet. Men de forskellige lande rundt omkring, rigtig mange lande, nægter nu at lade sig diktere fra Bruxelles. EU har så kommet ud, ligesom har sagt, jamen problemet er, at kineserne, de forsøger at splitte os. At det er kineserne, som forsøger at lokke øst- og centraleuropæiske lande med i deres bælte- og vej-initiativ. Og det er derfor, vi ser denne splitning, hvilket selvfølgelig er totalt absurd. Men i den sammenhæng er man så i EU kommet ud og sagt, derfor vil vi lave vores eget bælte- og vej-initiativ. Vi vil lave vores egen infrastrukturinvesteringsfond. Der er kun et problem, som nogen har gjort opmærksom på. Det er meget godt, at man vil bruge en hel masse penge på det. Men EU har allerede en hel masse penge, de har sat af til den slags investeringer, som ligger ubrugt hen. Hvorfor? Fordi man har som et krav, at hvis de penge, man har sat af til infrastruktur, skal bruges til infrastruktur, så skal det land, hvor infrastrukturinvesteringen skal laves, for det første være med til at spytte i bøtten, og samtidig er der et krav om, at de ikke må have et budgetunderskud. Så kun hvis du har penge nok til at klare det hele selv, så i teorien ville EU være med til at spytte i bøtten. Og eftersom dem, der har brug for at bygge det, ikke rigtig har det, så ligger pengene bare ubrugte hen. Og det er igen det absurde teater. Man siger, man vil gøre noget, men man gør det ikke, i modsætning til det, kineserne gør. De stiller ingen betingelser. De siger, at bygningen af den her havn, det vil være en god investering. Så kommer der gang i handlen. Så der kommer der en masse afgifter ind ved at der er handel. Jamen, det går vi i gang med. Der skal ikke nogen penge på bordet først, fordi man ved, at indkomsten genereres som en del af driften. Det samme med en jernbane. En jernbane er bare en stor udgift, indtil man begynder at rulle tog på den. Så hvis det tager 6 år at bygge, så er det 6 år uden indtægter. Og hvis du i forvejen mangler penge, så er det jo ikke lige, er det svært at sætte penge af til det. Men kineserne ved, at bygger man infrastruktur og kommer det først op at køre, så er det en gevinst. Så kan man til med at sige, som de gør i rimelig mange tilfælde. De siger, fint, vi hjælper jer med at bygge et vandkraftværk. Så driver vi vandkraftværket i 30 år, hvor vi får en del af strømmen, og I får en del af strømmen. Og når der så er gået 30 år, så får I vandkraftværket kvitterfrit. Så har det betalt sig hjem flere gange over. Det er derfor, at man netop havde dette store topmøde i Beijing, hvor man havde 53 afrikanske stats- og regeringschefer til stede og lavede tæt samarbejde med Kina om at bruge de næste 3 år på en revolution i afrikansk infrastruktur. Fordi man netop får investeringer uden politiske betingelser, og hvor man simpelthen skaber, bygger tingene, som så efterfølgende gør, at disse projekter kan betales hjem igen. Og oven i det her, jeg vil betone det igen, altså igen, briterne kan ikke, som det står netop nu, altså Brexit er en helt uholdbar situation. Hvis ikke Trump bliver smidt ud, hvis ikke man får gjort noget dramatisk, så mister man simpelthen kontrollen. Derfor er vi altså i en rigtig farlig tid i de næste 6 måneder. Forvent, at frygtelige, uventede ting vil ske på den ene, anden og tredje front. Og i den sammenhæng, så vil jeg bare gentage noget, som vi efterhånden har sagt en hel del gange. Ligger man i et lille land som Danmark, uden store beskyttelsesmekanismer, et fladt land, som bare venter på, at tsunamien kommer til at skylle ind over os, jamen det er også vores finansielle tilstand. Vi er dybt integreret med den omliggende verden, økonomisk og finansielt. Derfor skal vi
have nogle planer klar for, hvad gør vi, når det her kommer? Når vi får et nyt 2008, der bare vil være langt værre. Hvordan beskytter vi Danmark? Hvordan beskytter vi vores befolkning? Hvordan beskytter vi vores industri? Hvordan beskytter vi vores økonomi? Hvordan beskytter vi for den sags skyld vores bankvæsen? Og skal vi have en chance for det, så er der nogle ting, der skal til. Det er det, vi har snakket om, som LaRouches fire lov. Så skal vi have en Glass-Steagall bankopdeling. Så skal vi have adskilt bankerne, således at vi har nogle banker, hvor almindelige folk kan sætte deres sparepenge i banken, når de ikke har brug for dem, og tage nogle lån. Virksomheder kan låne penge. Men som ikke må rende rundt og hjælpe med at arrangere selskaber ude i Panama i skattely, som Nordea jo har gjort. Eller som Danske Bank har gjort nu via denne afdeling i Estland. Begynde at lave hvidvask af penge, kanalisere penge fra Rusland og Ukraine og så videre til skattely rundt omkring i verden. Hvordan pokker kan en dansk bank være involveret i det? Hvad laver en dansk bank i at sidde og hvidvaske mafiapenge fra Rusland via Estland? Og så kan man sige, at vi vidste ikke, hvad der skete. Det er der ingen, der tror på. Denne lille filial i Estland havde altså en helikopterplatform på toppen, således at disse russiske rigemænd, de kunne flyve ind i deres helikopter og så gå ned og tage et lille møde med bestyrelsen. Okay, havde de virkelig det? Det havde de virkelig. Så det er ikke denne lille estiske filial i Estland stod for 10% af Danske Banks overskud. Der er ingen, der kan bilde mig ind, at man ikke lagde mærke til det i Danske Banks ledelse. Så derfor, igen, hvorfor gjorde man ikke noget? Fordi man gerne ville have pengene. Det var guld, ja. Det var gåsen, der lagde guldæg, eller hvad det nu er. Og pointen er, ja, men burde man så ikke have lidt moralske skrubler? Moralske skrubler? At folk stjæler penge fra Rusland og fører dem i skattely, det er jo ikke en dårlig ting, det er jo en god ting. Sådan tænker man da i den vestlige verden. Det er først i det øjeblik, hvor ham der, Bill Browder, som stod bag Magnitsky-loven i USA osv., pludselig også rejser hvidvaskanklager mod danske banker, han er også involveret i denne filial i Estland osv., han siger, den her bank, du er altså brugt til at hjælpe Putin og hans folk med at føre penge ud af Rusland. Danske Bank har gået Putins ærende. Så lige pludselig, så melder verden sig på barrikaderne og siger, nu må vi sætte stop for det her. Men så længe det bare var at stjæle, snyde og bedrage fra almindelige russere, så er det helt okay. Ikke desto mindre, det her er Danske Bank. Det her er den største bank i Danmark. Det har for øvrigt allerede skabt en situation, hvor der jo er en potentiel trussel om, at det amerikanske finanstilsyn vil lukke Danske Bank ned, simpelthen sige, at Danske Bank kan ikke længere handle i dollar, for vi vil ikke have hvidvask, og så er Danske Bank færdig. Det tror jeg ikke et øjeblik på kommer til at ske, fordi, som man siger, først havde man udtrykket too big to fail, altså bankerne, der er for store til, at man kan lade dem gå ned, og det blev jo så fulgt op af et nyt udtryk, too big to jail, at der er banker, der er så store, at man ikke kan straffe dem, fordi hvis man gør det, så bryder hele finanssystemet sammen. Og Danske Bank er oppe i den liga. I hvert fald for Danmark. Det er 30% af den danske bankaktivitet, der kører gennem Danske Bank. Det vil have rimelig store konsekvenser for Danmark, hvis Danske Bank pludselig går ned og nummer hjem. Derfor kommer det jo nok ikke til at ske. Men det understreger jo virkelig et problem, at de to alt overskyggende største banker i Danmark, Nordea og Danske Bank, systematisk med dybt involvering fra ledelsen, har været involveret i den slags ting. Og det forklarer, hvorfor man skal have Glass-Steagall, at der må simpelthen være sådan, at de her banker skal ikke ligge og rode rundt internationalt i alt muligt andet. Så skal det være en investeringsbank. Så kan man have en Saxo Bank, som laver alt den slags, og hvor der sådan to gange om måneden kommer besøg fra finanstilsynet, som stiller med 300 mand og gennemtøvler det hele, for at finde ud af, hvad de nu har lavet af ulykker. Ikke?
Men så skal man have nogle almindelige banker, hvor den slags ikke foregår, hvor folk ved, når de sætter deres penge i banken, så vil pengene også være der en måned senere. Så den adskillelse skal til på den ene eller den anden måde, inklusiv. At det nytter jo ikke noget, at vi har et realkreditsystem, som er overtaget af bankerne, og hvor at alle de spilleregler, der blev lavet, for at vi kunne have vi kunne hjælpe hinanden med at få nogle billige lån til vores boliger, inklusive når man har sådan noget som bidragssatsen, som så pludselig bliver sådan en hane, som bankerne kan gå hen og skrue på, når de gerne vil have lidt ekstra penge. Ikke? Og når Danske Bank for eksempel siger, jamen vi har brug for 10 milliarder ekstra til at betale den bøde, vi får fra det amerikanske finanstilsyn, så siger man, fint, så hæver vi bare bidragssatsen, så kan folk få lov til at betale. Det går jo ikke. Så der skal ryddes op i det her. Og det bliver en stor omgang, men det kommer vi til at gøre, ligesom alle andre kommer til at gøre det, for at vi kan sove trygt om natten. Og så kommer vi til at skulle i gang med at skabe nationale kreditter til investeringer i den danske økonomi. Igen, det er lang tid siden, man for alt. Jo, man bygger metroen her i København, metroringen nu, og det er fordi, man kan finansiere det gennem at sælge byggegrunde og sådan lidt. Derfor finder det sted. Men ellers virkelig statslige investeringer i den danske infrastruktur, det er der altså meget, meget lidt af. Vi behøver en Kattegatbro, vi behøver et dansk magnettogsnet, vi behøver rigtig mange ting for at have en infrastruktur, som er passende for den tid, vi lever i, og ikke noget, som vi kunne være stolt af for 50 eller 100 år siden. Og det kræver investeringer, og det er staten, der skal større for at organisere det. Har vi ressourcerne til for alvor at lave den slags investering? Ja, selvfølgelig har vi det. Det er ikke noget problem, hvis man vælger at gøre det. For den sags skyld, så hvis vi for alvor ville flytte det danske sundhedsvæsen, den danske infrastruktur op på det nødvendige niveau, jamen så kan man bare begynde at tage nogle af alle de skjulte beskatte pensionsformuerne og konvertere de penge, der ligger derude til en gang i fremtiden, til investeringer i den danske infrastruktur her og nu. Man har masser af muligheder. Og så skal vi, som sagt, store infrastrukturprojekter, investeringer i ikke i hvad som helst, men i den fysiske økonomi, og så skal vi i gang med at lægge os frem i første række, når det gælder de nye teknologiske landvindinger, som bliver afgørende for menneskehedens fremtid. Inklusiv rumforskning, inklusiv ikke bare kernekraft, men frem for alt fusionsenergi. Og sørge for, at vi er med til at skabe fundamentet for fremtiden. Så det er det, vi skal i gang med. Og der skal vi jo så også forsøge at skabe folkelig forankring til det her. Få nogle folk til at vågne op. Vi fik den rigtig gode nyhed her i weekenden, at vores svenske venner, de har været med til at etablere en ny organisation i Sverige, der hedder BRIX, B-R-I-X, som er Belt and Road Executive Group for Sweden, men som er et samarbejde mellem folk fra Schiller-instituttet, en række folk fra svensk industri, der har handel også specielt med Kina og andre specielt, tror jeg, og så også blandt andet den kinesiske ambassade, for at få alvor at gå ud og tage kampen for, at Sverige skal gå med i Bælte- og Vej-initiativet. Så det er rigtig godt, det er utroligt spændende. Vi skal sørge for, at der også i Danmark er en lignende kamp for det her. Fordi jeg har jo igennem nogle år efterhånden påpeget, at der har været en absurd diskrepans på det, i det danske, den danske udenrigspolitik, hvor vi på den ene side siden 2008 har haft et strategisk partnerskab med Kina, hvor man har insisteret på, at Danmark og Kina skulle holde sig tæt sammen, således at vi kunne vi kunne være med på ryggen af den kinesiske jumbojet, når man flyver rundt med projekter rundt omkring i verden, og så kunne vi lige være med på lidt her og lidt der. Rigtig god strategi. Fordi Kina er fremtidens økonomi. Problemet er bare, at mens man lavede det på den ene side, så havde vi så en situation, hvor siden 2014, så har Danmark hoppet med ind i klubben, som har sagt, det er Rusland, der er problemet. Rusland er en aggressor. Vi skal til krig med Rusland. Inklusiv,
at danske F-16 fly patruljerer i de baltiske lande, at vi har en brigade, vi har sendt derover, og det ene og det andet, og vi gør alt, hvad vi kan for at provokere Rusland. Blandt andet jo også gennem at blokere for Nord Stream 2. Så det er, igen, så kan man sige, nå jo, men hvad er problemet med det? Jamen problemet er, at Kina og Rusland er strategiske partnere. Hverken Kina eller Rusland vil nogensinde tillade, at noget som helst skal komme imellem dem. For de ved, at enten står de sammen, eller også bliver de hængt hver for sig. Og derfor kan man ikke have den politik. Det er man jo så ved at løse i Danmark nu gennem at sige, jamen så går vi også, er man også så småt på vej i krig mod Kina. Man er i gang med at køre propagandaapparatet op i et højere gear mod Kina. Jeg vil så sige, det er ikke løsningen. Løsningen er at tage sit fornuft til fange og erkende, at det er Kina og Rusland i den her sammenhæng, der har fat i noget. Nemlig, at vi skal have et win-win-samarbejde. At det, Kina gør med Belt og Vej-initiativet, er ikke at forsøge at erstatte den geopolitiske rolle, som USA og Vesten har spillet i verden. Det er at gøre det af med geopolitik. Det er i stedet for at etablere et samarbejde, hvor alle kan få lov til at byde ind med det, de har at bidrage med. Men som også gør, at der ikke er nogen, der har områder for sig selv, fordi de historisk har spillet en rolle. For eksempel kan Europa ikke sige, at Afrika er vores, fordi det var Storbritannien og Frankrig, der var kolonimagterne. Dem, der kan tilbyde Afrika de bedste muligheder for udvikling, det er dem, der kommer til at bygge projekterne i Afrika. Og netop nu er det Kina, men i samme øjeblik som Danmark og Tyskland og Frankrig osv., ligesom Italien faktisk er gået i gang med, går ind og tilbyder afrikanerne, at vi gerne vil være med, så siger det sig selv, at de fleste lande, i stedet for kun at have én udenlandsk investor, nemlig Kina, langt hellere vil have en vifte af lande, som de samarbejder med. Og Kina har hele tiden sagt, vi byder det velkommen. I må gerne være med. Der er mere end nok til os alle sammen. Afrika har 1,2 milliarder mennesker i dag. Man regner med, om 15-20 år, så vil der være det dobbelte. Så vil der være 2,4 milliarder mennesker. Der er rigtig meget, der skal bygges op. Der er en gigantiske mængder af elektricitetsproduktion, der skal op og stå. Der skal bygges vandkraftværker, der skal bygges nye floder, men der skal også bygges kernekraftværker, der skal bygges jernbaner, havne, you name it. Der er så meget at lave, at der er nok til alle. Så vi står lige nu i den her meget, meget spændende situation, hvor vi på den ene side har stadigvæk en trussel, fordi der er ledende kredse i Vesten, som insisterer på, at man vil skrue tiden tilbage til det gamle. Man vil ikke acceptere, at der er nye tider. Så vil man hellere få likvideret Trump, lave et kup i USA, lave altså whatever. Finansiel sammenbrud, krig, risikerer alt. Men der er også en virkelighed, der siger, at den politik vil aldrig kunne forandre noget. Jo, man kan udradere menneskeheden, det er så også det. Til gengæld så har vi en situation, hvor dag for dag, så bliver den anden fraktion, der vil opbygge verden, stærkere og stærkere og stærkere. Og vi står nu med potentialet, at får vi Europa, får vi USA til at gå med i et samarbejde med Rusland, med Kina, forhåbentlig snart også med Indien, om det her, om et nyt Bretton Woods-system, om et nyt fastkurs-valutasystem, som skaber rammer for langsigtede økonomiske investeringer rundt omkring i verden. Jamen, så skaber vi en renaissance. Ikke i Firenze eller i en enkelt by her eller der, men faktisk i hele verden. For størstedelen af de 7 milliarder mennesker, vi har i verden, på én gang. Det er noget, som aldrig er sket i menneskets historie. Vi har aldrig været tæt på noget sådan. Så vil vi se et gigantisk spring fremad for hele menneskeheden. Økonomisk, ja. Men det også gør, det er, at en meget stor del af de 7 milliarder mennesker, vi har i verden i dag, som har brugt størstedelen af deres tid bare på at overleve, så vil en stor del af de intellektuelle ressourcer kunne blive frigivet til faktisk at lave forskning og udvikling, kultur, til at skabe også på det område et spring fremad, som menneskeheden aldrig nogensinde har set. Og det mest fantastiske ved alt det her, jamen det er,
at om det bliver går den ene vej eller går den anden vej, det er ikke bestemt. Det hænger alt sammen i sådan en balance. Og vi har muligheden for at være tungen på vægtskålen. Vi kan gå ind og sige, at vi skubber lidt på herover, hvor det har en effekt, og sørge for at tippe balancen til, at det her kommer. Altså, selv hvad et land som Danmark gør i den her sammenhæng, har betydning. Bare det, at Italien for eksempel nu begynder at trække en anden vej, har virkelig kastet grus i maskineriet. Men der er også lande som Østrig, begynder pludselig at have også meldt sig på den anden. De vil ikke længere være med i det her spil, der kører. Og det vil Ungarn heller ikke for øvrigt. Det vil Polen heller ikke. Nu er det for øvrigt også Tjekkiet og Slovakiet, som begynder at slå sig i tøjet og sige, at de her Visegrad-landene, som de har det, de vil lave deres egen infrastruktur. Der er rigtig meget gang i tingene. Og hvis et af landene heroppe i centrum for det her britisk-hollandske liberale system, et kongedømme op nordpå som Danmark, er der også her er ting, der bevæger sig i den anden retning, så er det også noget, der i den grad er med til at forrykke balancen. Så vi har i den grad en opgave at spille. Det er nu, hvor historien skrives for lang tid ud i fremtiden. Og derfor så skal vi selvfølgelig gribe ind. Derfor skal vi finde glæde i faktisk at være med til at lægge fundamentet, som mange, mange generationer ud i fremtiden kommer til at stå på og være utrolig taknemmelig for, at de fik givet for os. Testing, testing. Okay. Questions, comments? Yeah, I can see. Yes, Ian. Have a personal, have questions, comments? Kører den på højtryk. Hvad skal vi sige? Hvad skal vi sige? Pinlig tavshed. Kan vi ikke have? Men vi skal ind i Folketinget på næste fredag i forbindelse med Kulturnat. Og vi skal tage The Russes fire lov med Glass-Steagall, at vi skal opsplitte opdele Danske Bank, og hvordan kan vi flytte noget her i Danmark i lyset af skandalen? Godt spørgsmål. Vi må jo presse på. Som sagt, Folketinget burde jo handle. Altså, det er jo helt åbenbart. Altså, jeg tror, de fleste folk er jo blevet rimelig hjernevasket af medierne igennem lang tid og har svært ved at se særlig mange ting særlig klart. Men jeg tror lige nøjagtigt forståelsen af, at bankerne ikke tjener almenvældets interesser særlig godt, det tror jeg, de fleste har fanget. Altså, det er kombinationen af mange ting. Det er, som sagt, så er det Nordea, der bliver fanget med pengene nede i, ja, ikke pengene, fingrene nede i kagedåsen, ikke? Nu er det så Danske Bank. Og det her, igen, det her er jo ikke en lille svipser. Det her er jo systemisk. Det her er jo... altså det store mysterium er jo, hvordan pokker med al den svindel, som disse banker bedriver, hvordan pokker de ikke kan tjene flere penge. Altså, hvordan lykkes det dem at tabe så mange penge ved siden af? Det er jo, det har altid stået for mig som et meget stort mysterium. Altså, fordi det er jo ikke engang sådan, altså, husk på, i gamle dage havde man en bank, og så ville banken typisk leve af, og så ville de måske have, hvis man satte pengene i banken, ville man få 2%. Hvis man lånte penge i banken, så skulle man betale 4%. Noget i den stil. Og den difference, den levede banken af. I dag, hvis du sætter pengene i banken, så får du 0%.
Mange folk, når de låner penge i banken, skal de betale 12, 14, 16%. Oven i det, så betaler de altså også gebyr til højre. De betaler for at have kontoen, de betaler for dit, de betaler for dat. Så har man et realkreditlån, hvor lige pludselig, så siger banken, vi vil gerne have nogle flere penge. Og så giver de deres realkreditafdeling besked om, kan I ikke lige hæve bidragssatsen med et procentpoint? Så fosser pengene ind. Ah, hvor er det dejligt, ikke? Det er helt utroligt. Og så skulle man jo tro, der ville være en reaktion på det her. Altså, der er jo mange instanser, der kunne gøre det. Man skulle jo tro, at retssystemet ligesom ville gribe ind og sige, jamen, det var ikke hensigten med bidragssatsen. Men de gør ikke noget. Så skulle man jo tro, at politikerne ville gøre noget. De gør ikke noget. Og det gør jo ligesom, at man får indtrykket af, at alle til synlighed, der er ingen, der vil lægge sig ud med disse finansielle interesser. Og det går ikke. Og det er derfor, man så må skære dem ned i størrelse og dele dem op og sørge for, at dels ingen er så stor, at de er en trussel mod... tilbage igen i det gamle Grækenland havde man jo en regel, eller i gamle Grækenland, i Athen, havde man en overgang en regel om, at hvis der var nogen, der blev så rige, at de blev en trussel mod statens sikkerhed, så tog man nogle af pengene fra dem. For det var den eneste måde, demokratiet kunne overleve. Ligesom. Man havde nogle, og på lignende måde kan man sige, at vi står med, hvis ikke vi griber ind over for det her, hvis ikke vi bringer det under kontrol, så er det en trussel mod vores allesammens sikkerhed. Så det skal gøres. Vil politikerne gøre det? Vi må jo lægge pres på dem for at gøre det. Kommer politikerne til at være dem, der går i bræschen og siger, nu bryder vi med det her konfrontationspolitik over for Rusland og for Kina og går den anden vej. Det kan også være, jeg tror mere, at det nok skal komme et andet sted fra folk, som er klar over, at det her ikke går, blandt andet i dansk erhvervsliv, som er klar over, at vi har behov for samarbejde med Rusland og Kina. At hvis ikke vi går med i den her udvikling af verden, så har vi ingen fremtid for os selv. Der var jo faktisk 4 personer, der lavede en prøvesag mod en af de store realkreditinstitutioner og tabte, desværre her for nylig. Ja. Så der har jo været gjort forsøg på det, fordi de havde lige pludselig fået sat deres bidragssats op, og de gjorde det som en prøvesag for tusindvis af mennesker, som kunne have efterfulgt det her. Det havde kommet til at koste det pågældende realkreditinstitut rigtig, rigtig mange penge, hvis de havde vundet den sag. De tabte den desværre. Ja. Men tror du, at Danske Bank-sagen, som den er nu, og hvis den får der sig ud, der kommer en ny undersøgelse, som ikke deres eget advokatfirma står bag, og den kommer til at komme frem med nogle endnu værre ting, end det der er. Altså endnu mere, hvor ledelsen virkelig også kommer i spil, at det kan blive en katalysator for, at vi får en bankopdeling. Enten, som du siger, med at man skærer dem ned, så de måske kun er en tiendedel så store, som de er nu, maksimalt kan få lov til at være det, og ikke udgøre mere end højst. Så der har været forslag om 15% af Danmarks BNP, ikke? Skal ingen bank have lov til at have omsætning større end, for netop, at de ikke bliver systematisk. Eller at de bliver bankomdelt efter Glass-Steagall-metoden på den anden måde der. Jeg tror, at det vi skal kræve, det er en dansk modsvarighed til det, som man fik i USA i form af en PCORA-kommission. At det var en kommission, der blev nedsat i USA for at undersøge frem for alt den utrolige indflydelse og magt, som J.P. Morgan havde over det amerikanske politiske liv. Og som i forbindelse med, at det ligesom det blev åbenstillet til skue, altså hvad der foregik inde i bankverdenen, og hvordan de havde kontrollen over politikerne, jamen det var med til at sætte scenen for, at man senere kunne gøre alt det, Roosevelt gjorde med først at intervenere, og så efterfølgende og rense op i finansverdenen, og så efterfølgende også få lavet hele Glass-Steagall-lovgivningen, så man kunne forhindre, at det løb amok igen. Og det, jeg synes, vi skal kræve, fordi, altså, igen, formelt set har vi jo et finanstilsyn, ikke sandt? Og vi har et finanstilsyn, som skal sørge for, at tingene går ordentligt for sig i finansverdenen. Jeg vil bare sige, at jeg har snakket med bankdirektører,
som når du sagde Finanstilsynet, så grinte de, og så grinte de, og så grinte de. Og så kom de ellers med vittigheder om, hvordan de sørgede for at holde folkene fra Finanstilsynet beskæftiget med totalt ligegyldige ting, således at de lige man havde i lasten ikke blev fundet. Og det var ikke noget problem. Fordi Finanstilsynet var ikke just nogen, der kom ind og stillede en hel masse kritiske spørgsmål. Nu har man så fået en ny ledelse, ham her Jesper Berg i Finanstilsynet, som ved, hvordan det har foregået. Så man skulle håbe på, at man måske havde en mere kritisk tilgang til det, men det virker ikke sådan. Det kræver, man har muskler. Det kræver, at man har folk. Det kræver, at man faktisk går ind og gransker tingene. Som man siger, the devil is in the detail. Man skal virkelig gå ind i detaljerne. Og så for eksempel, så kommer der sådan en kommentar om det her, som der har været fra Finanstilsynet omkring det her med Danske Bank. Nå jo, men det her var jo noget, der foregik i Estland, så det er noget, der hører ind under det estniske Finanstilsyn. Jamen den går jo ikke. Det er jo en dansk bank, Danske Bank, ligegyldigt, hvor meget man påstår, at det hører ind under Estland. Så når de sidder for eksempel i USA og studerer tingene, så de siger, at Danske Bank er en dansk bank. Så derfor, så går det simpelthen ikke. Så det der er det relevante spørgsmål at sige. En ting er, alle kan se, at det her er helt vildt forkert. Spørgsmålet er, hvordan kunne det få lov til at foregå? Hvordan kunne det få lov til at foregå så længe? Hvordan kan det være, når der er en whistleblower, som kommer ud med specifik information til ledelsen i Danske Bank om det her, man så stadigvæk nægter at gøre noget, efter man for øvrigt har fået henvendelse fra det estiske finanstilsyn, fra den russiske centralbank. Altså, det er ikke sådan, man ikke har fået advarsler. Så kommer der en whistleblower, som i første omgang går til Danske Bank. Men jeg er sikker, men den et eller andet sted har den information, kan jeg næsten ikke tro andet, også været tilgængelig på en eller anden måde for Finanstilsynet. Jeg nægter at tro på, at der ikke, slet ikke har været nogen, der har haft en fornemmelse af det her. Specielt når det begyndte at løbe amok. Specielt når amerikanske banker sagde, at vi vil ikke længere samarbejde med Danske Bank, fordi I er involveret i ulovligheder. Det kan vi ikke være med til. Deutsche Bank afbrød samarbejdet med den her filial i Estland, fordi de sagde, det skal vi altså ikke syltes ind i. Så det har været en kendt hemmelighed. Det har været en kendt hemmelighed. Det er også sådan, at Danske Bank chef, Norman, han var chefen for den estiske. Så det er, og det samme så vi for øvrigt for et par år siden med Nordea. At det, igen, hvem var det, der stod for den afdeling, der kørte hvidvasken? Jamen det var de folk, som senere endte op som topledelsen i Nordea. Hvorfor det? Fordi de var gode til at tjene penge. Og det er jo det, man er interesseret i, når man er en bank. Så det, som der skal til, det er, at vi skal have modsvarigheden til en PKOR-kommission. Jeg ved ikke, hvad vi skal kalde det. Men vi skal have en kommission, som skal undersøge, hvordan kan det her ske? Det her er systemisk. Vi har set det i Nordea, vi ser det i Danske Bank. For øvrigt, Jyske Bank havde også en Gibraltar-afdeling, som har været dybt involveret i noget. Der er et mønster her. Der er rigtig mange involveret. Det skal kortlægges. Vi skal vide, hvordan er det. Altså, så vil alle jo sige, nå jo, men det er noget, der hører fortiden til, sådan gør vi slet ikke mere. Hvorfor skulle man tro på det? Altså når alkoholikeren siger, jamen jeg holdt op med at drikke for tre år siden. Det kan godt være. Men det er godt nok svært at holde op med at drikke, når man sidder lige ved siden af barskabet hele tiden, ikke? Så derfor bør vi kræve, at det her skal undersøges. Ikke ud fra bare Danske Bank, men ud fra, at vi har et systemisk problem. Vi skal have myndigheder, som faktisk kontrollerer det her. Vi skal sørge for at opdele på tingene på en måde, det, således at det, at det, der foregår i danske bankkunders aktiviteter i danske banker, skal ikke sammenblandes med alt muligt andet lort derude i verden. Så det kan man, det der egentlig bør være kravet. Den undersøgelse, man skulle egentlig også have haft efter 2008, men som aldrig kom. Altså den der, hvad var det, den hed? Den her kommission, man havde rang.
Rangvedkommissionen eller et eller andet, ikke? De kom også med rapporter. Kom aldrig med noget. Det var sådan noget udvandet noget. Ja, det var. Så det burde være kravet. Hvis det her, og der vil være en folkelig appel for det, det tror jeg. De kom med en analyse af, hvad der skete, men de fik ikke lov til af magthaverne at komme med forslag til, hvad man så kunne gøre. Ja, præcis. Det var det, der var problemet. Det var udledning for Rangvedkommissionen. Så jeg vil sige, det bør vi gå ind med. Vi bør kræve, at det her, det skal der altså gøres noget ved. Og det går ikke at sige, når man det tager Finanstilsynet sig af, for det gør Finanstilsynet jo helt klart ikke. Det er jo det. Og men det, de har deres egen vagthund, ligesom. De er jo sådan nogle ansvarlige folk, der godt kan finde ud af at administrere det her selv. Nej, man kan da ikke overlade det til bankerne selv og styre de der ting, det siger der sig selv. Det er alt for fristende. Der skal være en kontrol udefra. Og så kan man jo håbe, at hvis man laver en sådan undersøgelse, der kommer til bunds i det her, hvis man for alvor undersøger, hvad der sker, så er det så graverende, det der kommer frem, at folk mister enhver tillid til, at de der, den der børnehave kan styre sig selv. Og så kan vi komme ind og få en virkelig lovgivning igennem, som kan sørge for, at sådan noget ikke foregår. Men at tro, at bare fordi, at der har været alle de her ting, og så kommer der nogle artikler i pressen om det, og så betyder det, at alle de folk, der har været vant til at gøre alle de her ting, de holder op med det. Altså det er jo lidt ligesom Jens, der sidder i en lille skutter ude på havet, og så er han i storm, og skibet er ved at gå ned, og så lover han god og bedring osv. Og så når han kommer ind til havnen igen, så går han stadigvæk ned til maren og hygger sig. Ikke? Altså, det, sådan er det. Det kan man jo så sige. Det er jo så det. Michelle?